Så er jeg lige tilbage med et lille tip i dag. Jeg kom til at snakke med en kollega om, at det kan godt være rigtig svært at vurdere, hvorvidt hår er tørt, eller det er strukturskadet. Altså det vil sige, om det mangler fugt, eller det mangler proteiner. Og den eneste måde, du næsten kan teste det på, det er ved at tage cirka 5 hårstrå. Skal have meget, meget tynd lille tot. Gør det vådt. Hold godt fast i det, og så trækker du i det én gang. Træk og slip. Og som man kan se, så er det sådan helt slapt og krøller sig fuldstændig sammen. Og det betyder altså, at det her hår, det mangler protein. Det er jo egentlig ikke så mærkeligt, fordi det er et extensions. Havde jeg nu ikke kunne trække i det overhovedet, hvis det havde været helt hårdt og helt stramt, jamen så var det fugt, man manglede. Men det er altså rigtig vigtigt, at man kun trækker i det én gang. Så det vil sige, at hvis det trækker sig meget og enten knækker eller krøller sammen, ligesom det her gavebånd, så mangler det protein. Det vil sige, at der skal man også være forsigtig med, hvad man gør det med hensyn til farve og så videre. Og kan man slet ikke rokke det ud af stedet, er det simpelthen så hårdt, jamen så er det fugt, vi mangler, fordi der er simpelthen håret fuldstændig hårdt og groft. Så det var lige et lille tip. Gør det jeg selv den tjeneste, og gør det en gang imellem, fordi det kan være rigtig svært, når man bare står og kigger på det. Håret kan sagtens se sundt og blank ud, men når det så bliver vådt, så kan man strække det rigtig, rigtig meget. Så gør jeg selv den tjeneste, så ved I, hvad I skal gøre, og så undgår I at stå med hår, der bliver fuldstændig ødelagt. Ses! Hej!